Klokken er 20:30, og vi står her i Koldinghallen. Kolding København spiller i dag på hjemmebane mod Skjern. Men som I kan se, så er hallen ikke ligefrem dækket op til håndbold. Nej, det hænger sådan sammen, når Kolding og København spiller, så nogle gange så spiller de i Brøndby. Og selvom de skal spille mod Skjern i dag, så er Koldings fans rejst over 200 km mod København for at se deres yndlingshold spille håndbold. Humøret i bussen er højt, og fællesskabet stort hos gruppen af omkring 40 Kolding-fans, der cirka hver anden hjemmekamp må tage turen til Sjælland for at se de lokale drenge spille. Jeg har en ost med, vil du bytte? I bussen byttes der blandt andet håndmad, deles en flaske rødvin og diskuteres håndbold. Du kan få mit ægge med, og sådan går det. Ja. Men det synes jeg simpelthen, det er bare fest. Det er skønt. Så har vi sådan en lille en med til hals. Den næsten 2,5 time lange bustur mod Brøndby, hvor klubben spiller deres andre hjemmekamp, indledes fra Sydbank Arena 3,5 time før kampstart. Bussen ventes at være tilbage i Kolding kl. 1 i nat. Tilhængerne måtte endda køre hjem på et nederlag. Skjern slog Kolding med 30-27.